Halløj, velkommen til Creative Effects. Det her det bliver en meget lille kort tutorial med henblik på to plugins til 3ds Max. Jeg vil tale om Rayfire og Thinking Particles. Det er to vidt forskellige destruktionsplugins, men det er helt klart noget af det bedste arsenal, du kan få til dit 3ds Max. De har hver deres forser, og jeg vil sige, folk snakker tit om Rayfire er den simple måde at gøre det på. Altså fragmentere din geometri. Det er det også, men det er så også det, den er bedst til, kan man sige, hvis det er bare for at fragmentere. Hvor finger particles, du kan ikke rigtig sammenligne de to, for det er så finger particles. Det er et helt andet arena. Du kan stort set gøre alt, hvad du kan forestille med finger particles. Jeg kan lige få short gå ind og vise dig ind på deres YouTube. Her er Rayfire, en lille demo reel, hvad det kan. Selvfølgelig de her fragmenter, hovedstykker, så kan man kombinere med film effects, men også et ekstremt god plugin til Max. Og så har du Thinking Particles her. Detaljerne mod det her plugin her er jo fuldstændig sindssygt. Du kan så meget med det. Du kan, altså det er ikke kun til at fragmentere ting. Alt, altså fra røg, væske, ild, damp, du kan lave smelte objekter, du kan gøre alt til partikler med den partikler, du kan se det her, og alle kan partikler til at gøre det ting, gøre ting, gøre det, det var bare lige meget kort, de to. Jeg vil bare lige kort vise jer en kort introduktion. Det er det, fordi jeg har fået et par e-mails fra folk, der gerne vil se en lidt måde at sætte op på. Fordi man kan sige, Thinking Particles, det kan godt være langhold, når man lige starter første gang. Man skal lige komme igennem en, man skal lige bryde en mur, vil jeg sige, før du sådan rigtig lærer systemet og kender sin, okay, det er sådan, det fungerer. Det er stort set, det kan man sige om alt, men lige her, det er nodebaseret. Så det er sådan lidt, du skal lige vente til, din tankegang skal lige vente til en anden måde at arbejde på, hvor Rayfire, det er bare lige på og simpelt. Og lad os tage det første eksempel. Jeg har to bokse her, to identiske bokse, og min scene går ud på, at jeg har en bold, på, der smadrer ned og rammer højre boks her, og det skal så fragmenteres med Rayfire. Og hvis jeg lige trykker play her, så kan du se, at bolden flyver bare lige igennem. Så der er to dele, jeg vil vise den her tutorial. Den ene, det var selvfølgelig, hvordan du fragmenterer i Rayfire og i Thinking Particles. Og den anden ting er selvfølgelig, at jeg vil også vise et lille bonustips her. Det er selvfølgelig med hensyn til, at folk spørger tit, hvordan putter man materialer på i Thinking Particles. Og det samme med Rayfire i forhold til de indersiderne af fragmenterne. Og jeg ved, at Thinking Particles er ikke, i hvert fald når jeg søger rundt på de forskellige forums i Danmark, det er ikke så udbredt. Så jeg vil helt klart lave flere tutorials med Thinking Particles. Nå, lad os hoppe ind til det. Vi tager vores højre boks her. Vi ved, at der kommer en bold, der flyver igennem en spire. Og det vil vi gerne have, vi vil gerne fragmentere den, så jeg går ind med den selected. Jeg kommer til at bruge den mest danske gloser en gang imellem, det må jeg undskylde, drenge. Så op i Modify-listen, trykker R for at komme ned til Rayfire'ne. Og jeg tager Rayfire Voronio. Jeg bygger den allerede på punkter rundt om her. Jeg trykker på frekvens, og den opdaterer real-time. Så kan vi se, hvordan vores geometri vil blive fragmenteret. Jeg forøger pointsene, lad os bare sige 300. Således. Og i display i forhold til, vi kan lige sætte materialerne op med det samme. I under, nu skal vi se her, det er fragments. Den sektion, der hedder fragments. Der er en sektion under mapping, der hedder materiale ID. Den sætter jeg til 2.
Og nu skal jeg sige, hvorfor. Jeg har lavet en kort materialesæt her. Jeg trykker M for at få min materialeditor op. Jeg bruger ikke sletten, jeg bruger compacten. Og jeg har bare bygget en simpel multisub object. Og den her multisub object material, den består af to dele. Og jeg har lavet en outer og en inner. Så når jeg trykker på den, det er min yderside. Og det er min inderside, så det vil være, hvordan den ser ud indeni, når brudstykkerne ligesom bliver fragmenteret. Og der er ikke noget hokus pokus over det her, det er bare sådan det er. Jeg har lagt dem ind i diffuse coloren på dem begge. Og du kan altid gå ind, og hvis du skal ind og ændre, du kan se concreten, den er her, den givende, der kan du gå ind og ændre de forskellige. Det er bare en bitmap billede. Du kan selvfølgelig bruge også normale farver eller procedural maps, kun at lave dine egne og kreere dem, men jeg har så bare brugt billeder, højkontrastbilleder. Okay, så med det her sagt, så går jeg op til parenten igen. Jeg skal se her. Min floor, den er frosset, og så highlighter lige min højre boks, så jeg har fragmenterne her. Og så kan du gøre det sådan her. Du kan sige Assign Materials to Selections. Ja tak. Og husk, det der er vigtigt her, det er det materiale ID nummer 2 her. Det vil svare til den inderside. Det skal gerne svare til det ID her, nummer 2. De to, de skal bare hænge sammen. Så er du rigtig godt det igen. Når vi har gjort det, går vi op og vælger vores Rayfire. Nu skal vi have floateren frem. Interfacet, trykker Rayfire. Open Rayfire Floater. Sådan der. Zoomer jeg lige ud. Så vi... Meget simpelt, hvordan du bruger Rayfire her. Det er, mens du står på objekt. Her har du din dynamiske impact. Og her har du din statiske. Og du ser allerede valgt på statiske. Det er min box. Det er min statiske. Og, undskyld, boxen, det er floor'en, altså gulvet. Og så bolden heroppe. De to, det er ligesom de to ting, der ikke skal ødelægges. De statiske, dem sætter du under statiske og kinetiske objekt. Herover som vil jeg så det, der skal man sige, brydes ud, altså fragmenteres, gå i stykker. Markerer du bare dit objekt og trykker Add, så har du din, jeg har så kaldt den Rayfire Box. Det er så bare meget svært til firkanten, den her boksen. Så den her boks har du her, og du har de to, som vil være de gulv og de spire. Så den vil reagere med de to objekter her. Og det, du skal gøre næste, det er, at du går over til Fragments. Og i fragments, skal sige, den har vi der. Materiale ID, sørg for, den står på 2 også, der. Går du op igen. Og her, fordi du har været andet at bruge modifieren til at sætte det op til de her 300 dele, så skal du tænke på, bare fordi der står 150 her, den modifieren vil gå under override, den værdi du har herinde. Så modifierne inde i Rayfire, det er bare en mere detaljeret tilgang til tingene i forhold til den simple måde at bruge floateren her på. Så trykker vi fragment. Så er det fragmenteret, der kan du se alle brudstykkerne der er her. Og går vi tilbage til object. Og det vil vi gerne have, det er for at de ikke skal reagere med det samme. Så. Skal se her. Så skal du trykke på menu og tage den, der hedder Send to Sleeping List. Det gør, at de først reagerer, når der er nogle objekter, der kommer i kontakt med dem. Ellers så vil de blive berørt stort set, så snart du trykker play. Og så kan vi gå over til fragmenter, det har vi gjort. Skal se her. En anden ting, jeg også lige vise under, det må være under physics her. Det er, den er sat til at starte ved frame 10. Så du kan spare lidt computer power. Jeg vil lige scrub frem og sige, lige før den rammer, der er vi på frame 27. Så vi kan sagtens sige 27 her. Og så kan du scrub tilbage. Og så kan du faktisk trykke på din preview. Så går den ind og bare laver et udkast. Et preview, det som navnet siger, af det lille klip her. Og den starter fra frame 27. Så du trykker preview. Smadrer fragmenterne.
Og du kan bare trykke pause eller stop. Så. Nej, hvor sen her. Med alle delene, der er gået i stykker her. Og hvis vi lige skal se her. Kigger på delene. Sådan der. Så kan du faktisk se dem. Indersiden, det er det mørke materiale, jeg havde. Og ydersiden, det er det grå. Vi kan også lige zoome ind her. Der. Der har du dem. Så det er en rigtig simpel måde at gøre det på. Og du skal lige gøre det meget finere. Meget mere detaljeret. Brug andre i Breedmaps. Eller endda gå ind i Rayfire. Der er også en, der hedder Rayfire Asperity. Der kan du prøve at google den på YouTube. Gør det meget mere fint detaljeret. Du kan få de citerede rock. Altså sten og stenmaterialer og concrete og sådan noget. Så det var en måde at gøre det på. Og som du kan se, hvis du går tilbage, det er kun en preview det her. Så hvis du vil have den, tryk stop. Når du trykker stop, så er den reset selv igen. Hvis du trykker bake, så går den og simulerer, så går den og simulerer fragmentbrydningen, og så vil den så gemme det i din scene. Så lad os prøve at trykke bake. Og bare lade den køre ud. Og vi kan sagtens røre dreje rundt her. Sådan der. Så er den baked, skal du se, så du kan ikke vælge stop igen. Nu er den bare en del af din simulation her. Eller af din scene, undskyld. Så det var en måde at gøre det på. Så det var meget, meget, meget kort om Rayfire. Så I ser selvfølgelig til, hvis I vil have meget mere detaljeret Rayfire tutorials. Okay, så det var Rayfire, lad os se her. Jeg tager lige alle dem her og grupperer dem. Sådan der. Så går vi over til Thinking Particles. Og der må I lige følge godt med her. Det er godt virkelig langhåret. Det er en helt anden måde at sætte op på det nodebaserede. Men det er helt klart, den kreative måde går der på, at du har meget mere fin kontrol. Du kan gøre så mange ting her i. Så det her, det er virkelig kun scratch the surface, som de siger. Der er så meget mere, du gør, så det er kun lige det basale, hvordan du sætter det op. Og jeg vil ikke bruge sten eller en bold. Det kan du også godt, men jeg vil simpelthen bare bruge gravity til at føre det ned i rammegulvet med. Så derfor tænker jeg faktisk også, at jeg tager den her og løfter den lidt op. Sådan der. Okay. Lad os se her. Og det, der er vigtigt med TP, det er, som du kan se også, jeg trykker på materialeditoren igen. Den her har ikke nogen materialer assignet endnu. Før du fragmenterer, der er det vigtigt med TP, at du faktisk assigner materialet til den, før du fragmenterer. Det virker bedst. Så mens vi har den selected, så siger vi bare assign material to selection. Jeg kan også lige show shaded. Så lad os se. Ja, så er den på. Okay. Så for at få TP frem, så går vi over i i menuen og vælger Particle Systems, fordi det er selvfølgelig et partikelsystem. Og vi vælger Thinking. Det er bare en lille helper her, som vi sætter ud her. Så har du din Thinking, og den fremgår herovre i din list. Så med den selected, trykker du på Egenskaber, Properties. Og så har du så magien. Og husk nu, jeg vil ikke gå i dybt med det her. Der er mange andre tutorials med det, og jeg skal nok også lave flere. Det er bare fordi, jeg ved, der ikke er det helt store område inden for det på dansk. Så derfor vil jeg lige så kort fortælle om det. Dit thinking particle system består af dine grupper, som du laver heroppe. Som alle dine dynamiske sæt, som er hernede, de skal linkes til en gruppe. Og det er sat op i sådan noget, det er meget hierarkisk opsætning. Og det her dynamic set, det er der, hvor magien sker. Så alle dine actions, hvad der så sker, det foregår herinde, og så linker du bare, hvad gruppe de bliver sendt til. Så for eksempel, et eksempel kunne være, en rød bold rører ned på nogle trapper. Hver gang den rammer en bestemt trappetrin, skifter den enten form eller farve, bolden. Og det kan den gøre ved, at i det her system, ved, at du skifter over til en gruppe. Så herover der sker de ting, hvor master dynamic systemet, det er der, hvor tingene sker, altså action, hvor bolden falder, rammer tingene, men hver gang rammer et nyt trappetrin, skal den sende os over i en anden gruppe, og det grupperne, det foregår så heroppe.
Og de er meget, meget vigtige, de bruger de her grupper her. Og jeg synes bare, at vi hopper ud i det, før det her, før vi snakker om alle de andre ting. Vi kommer kun ind på meget, meget de basale ting. On viser bare din master dynamic system, at det er on. Hvis du trækker det fra, så kan du se sådan grayed out. Det betyder bare, at den ikke er aktiv. Edit on the fly, meget vigtig knap. Den betyder sådan set bare, at hvis du slår den fra, lige nu er den på, hvis du slår den fra, så er alle de ting, du gør, opdaterer. I hvert fald, jeg vil sige 90% af tingene, der er nogle komplicerede ting, som den ikke kan. Men de fleste af tingene, der betyder det simpelthen, edit on the fly, at når du redigerer ting, opdaterer tingene, så viser sådan det real time. Hvorimod, hvis den er på, så kalkulerer den ikke. Hvis du står over i frame 27 og laver et eller andet her, så er det der, du ligesom redigerer dit billede og dine nye opdaterede egenskaber. Og så sker der ikke noget, før du så trykker en frame bagud eller frem. Det er sådan måden, ligesom du opdaterer finger particles på. Du taster lige en frame bagud eller forud. Men når du har edit on the fly af, så kan man sige, så opdaterer den real time. Det vil sige, at den skal kalkulere alt fra frame 0 op til det frame, du nu står på 26. Det kan du spare ved at have edit on the fly af. De fleste af tilfældene vil man selvfølgelig gerne se real time update, så der er det selvfølgelig godt at have den fra. Men i store simulationer og meget, meget komplekse opgaver, der vil du selvfølgelig se, at der vil den virkelig lag din computer. Den er meget krævende. Okay, så jeg tænker, vi laver en box. Vi laver en box her, og vi kalder den her, lad os bare kalde den, det er boxen. Navngivningen i Finger Particles er alfa og omega. Så laver vi en gruppe, der hedder, det er så gulvet, vi kan bare kalde den floor. Og jeg tænker, vi skal også dele dem op under nogle hovedkategorier. Så flooren skal ligge under deflectors. Så trækker du bare flooren ind, så du har højre pil. Sådan en child af den, så alt hvad du tilsætter deflektor til, vil så alt hvad du signer deflektoren til i de her master dynamics, vil så påvirke alle børnene, hvis man kalder det childene, som er under deflektoren. Det samme går vi op og laver en gruppe, der hedder active. Tager boksen under active. Jeg kan lige rykke active op. Sådan der. Og så det er rigtig vigtigt her, det er at signe nogle colors til dem. Det er en måde, du ligesom kan differentiere tingene på og se, hvad der sker i finger particles. Om du har de ønskede hensigter. Så boksen gør vi grøn. Gålet gør egentlig ikke det store. Bare så gør den blå. Så laver vi også en. Fordi vi vil ikke ødelægge hele boksen. Vi vil kun tænde over det. Det er det, jeg skal vise dig her. Kalde den frags, og den, så i boksen er grøn, fragsene kan vi gøre røde. Så kan du se, hvad der ligesom også bliver adskilt. Så ok, sådan der. Så har vi nogle grupper at lege med. Og den her show mesh, den er selvfølgelig vigtig i forhold til, hvis du, ellers så viser den bare det, som din globale master dynamic system viser, som er ticks. Men show mesh, den gør så, at du faktisk kan se de forskellige geometrier, du nu sætter til. Så in Dynamics Set, normalt ville jeg have lavet en gruppe og ligesom herop lavet undergrupper til en gruppe ind i Dynamics Set, fordi når du har større simulationer, så er det vigtige her, det er, at du højreklikker, og så kan du faktisk cache din simulering, så det går hurtigere, for ellers så trækker den altså en del på det. Og ved du hvad? Jeg tror faktisk, at det er det, vi gør med det samme. Jeg kalder den main. Ind under. Sådan der. Cool. Så begynder vi at lave vores geometri til boksen. Så er vigtigt, kan det være. Lad os bare kalde den box. OBJ. Så der er vi henne. Så når du har den selected, så er du faktisk på det dynamiske billede herinde. På boxobjektet. Det er herinde, du laver af magien i et finger particles. Og du kan bruge, hvad hedder de her kategorier herop til at indsætte tingene med. De forskellige konditioner, altså der er betingelser, det hele det her system, det er sådan rule-based, som de kalder det, så det hele det er simpelthen sat op i regler, og det fungerer faktisk rigtig godt, du kan, især hvis du er bare lidt matematisk begavet, så er der rigtig, rigtig god mulighed for at lave nogle meget komplekse simulationer.
Men vi holder det simpelt her. Og jeg bruger, som de fleste også, vil du se, hvis du går ind på tutorials og kigger om omkring det her emne. Ikke altså det emne, men thinking patterns generelt, det er, at de bruger bare musen og højreklikker ind i det hvide felt, for at få de forskellige kategorier op. Delt op i grupper, og de her grupper, de svarer til de her navne op i det mastersystem. Og så har du så alle dine betingelser. Conditions, operators, og selvfølgelig, der kommer flere grupper, etc. etc. Så vi skal bruge en operator, der hedder generator, og i generatoren, det er faktisk der, hvor du har de ting, der laver dine partikler. Der går vi ind til en object to particle, og den her, i og med, det er vores box, så her trykker vi pick, så vores box kommer herind i, så det geometri-information vil komme ind i thinking particles. Tryk på den, og så er den her, ind i object to particle. Og vi vil gerne have, at den skal grupperes, og her er det så group. Det er de her gruppenavn, vi snakker om før. Den skal grupperes over til vores box, så den bliver grøn. Og så skal vi tage object to particles, og vi tager en instant shape. Hvis du vil hide den, så kan du se, så vil den faktisk bare, jeg tror det er fordi, jeg har taget, ja, det er fordi, jeg sad edit on the fly, så er den allerede på. Så ellers så vil den faktisk fjerne boksen, så der ikke være nogen bokse, og så skulle du rent faktisk trykke på en frame frem eller tilbage, for at kunne se, at boksen kom tilbage. Og du kan se, ved med, at vi trykker hide, den boksen, geometriboksen fra 3DX Max, den er gemt væk. Og lige nu er det her faktisk bare en partikel. Vi tager fjerner det realistiske, tager wireframe. Der. Det er det, vi skriver det meget godt faktisk. Wireframe viser det grønne. Det er vores boks. Det er den, vi har signet til. Og vi fjerner lige materialerne. Og vi kan lige så godt allerede nu bare kalde den box også. Det er jeg rigtig god til at navngive. Den næste, normalt, det er bare for at vise det for tutorialens skyld, men normalt vil jeg bare kalde alle mine geometrier, jeg har assignet ting ind i den samme, og kalde dem simpelthen object to particles. Men den næste her, kalder vi så floor obj, og vi gør fuldstændig det samme igen, operator, generator, og vi tager object to particle, der, og denne gang tager vi så gulvet. Så pick. Jeg tror, hvis jeg lige har brudt til shaded. Pick. Ah, derfor selvfølgelig. Den er frosset jo, den her. Skal vi huske. Boom. Så vi tager lige unfreeze all. Sådan. Og så tilbage til vores thinking particles. Pick. Gulvet. Der er den. Og igen, den assigner vi til floor. Og lægge mærke til, når jeg går tilbage til wireframe. Nu har den der blå udkant, fordi vores floor har den her blå farve, vi har signet den til. Og du kan faktisk se, vi kan også gøre den gul. Object to particle, instant shape. Der. Voilà. Så kan du se. Så er den faktisk gul. Det var vores gulv. Og det var vores grønne boks. Okay. So far so good. Så det var to dynamiske sæt, vi lavede her. Så laver vi et dynamisk sæt, som hedder Gravity. Vi skal have noget til at tage boksen ned med. Og lad os bare navngive den også. Klikker lige på den igen. Gravity. Og så skal du se den måde, tingene fungerer på i Dynamics Set. Så tager du din gruppe. Hvad er det, du gerne vil have, at den skal impacte? Hvad er det, der skal ryge ned? Det er vores aktive gruppe. Ikke bare boksen, men vi tager den aktive gruppe, så vi så vedrører den både box og frags. Så hvis vi tager grupper, aktiv, der er en gruppe her, og alle grupperne, du sætter ind her, der vil du se, der er en input og output, og det vil der være på alle bokse. Input, output. Så venstre input, højre output. Og du kan da klikke på den, på den grønne ikon her, så vil du se, så kan du få yderligere ting frem. Yderligere inputs og yderligere outputs. Her der er den så alle selekter, kan du se ved et flueben her, så der er alt, hvad den kan trække. Ellers så kan du også bare højreklikke på den og så sige input visibility all. Input visibility. Visible all. Den er så bare vise alt, hvad der er her. Igen, dobbeltklik, så lukker den. Hvis der havde været nogle tilslutninger i form af input output, så ville den kun vise dem. Så det kan vi så se herovre lige om lidt. Vi har en aktiv. Nu vil vi gerne have, at boksen skal ned, og det skal vi bruge ved hjælp af en force. Så vi går til Dynamics, force. Så
så linker vi partikel til partikel, og forcen giver vi også lige lidt styrke. 100. Og umiddelbart, hvis jeg spiller her, så kan du se, så flyver boksen bare op. Så den skærer en retning. Og måden tingene rykker sig på hen i fingerpaddlet, der har en velocity, der rykker på tingene, der, altså der laver de her movements. Men retningerne, det er en, det der hedder en point free ind i point free node herinde i finger particles. Og point free, som det siges, det er grund til, at point free, det er fordi, det er så den, der kan kalkulere x, y og z i 3D space, ind i 3D max. Og hvis du, den her direction, den bruger en vektor blandt andet. Og vi tager en helper, math, og så tager vi point free, så det er en vektor. Og du kan se, den har så x, y og z værdierne. Vi tager bare vektoren og connecter den til direction, ikke til position, men til direction, fordi vi vil påvirke retningen på den. Vi vil påvirke den i form af c, z-værdien, fordi i 3ds max, som du kan se hernede, z-værdien er op og ned, x-aksen er venstre og højre, y-aksen er frem og tilbage. Så direction minus 1 for at få den ned. Tester vi lige igen. Ja. Nu er boksen ned. Men det kolliderer ikke med gulvet. Det er det næste, vi skal til os. Så. Klik på main. Ikke bare hero, hvis du trykker create her. Så laver den et nyt dynamic set. Ind i dynamic set. Fjerner den igen. Trykker på main. Trykker create. Så er nyt. Og så trykker det igen. Kommer til at bruge nogle flere. Dynamic set. Den her kalder vi så SC. Og her der skal vi bruge noget, der hedder en shape collision under operators. Og tryk på shape collision. SC. Og det du vil lægge mærke til også ved alle de forskellige noder. Læg mærke til, her står der O. O er for operator. O er for operator. Gravity. O er for operator. H det er for helper. Igen O for operator. Og de her bogstaver her, det fremgår de her, hvilke grupper de hører til, hovedgrupper. H for helpers, så det vil sige, den er i helpers. Og så herinde er den så under math. Point free. O er i force, så det er en operator, den er herinde. Og så er den under det der dynamics, force. Vi tager shape collision. Og det er rigtig kraftfuldt noget, den her. Du kan gøre rigtig, rigtig mange ting herinde, men vi skal bare lige bruge den til det mest basale, hvilket er selvfølgelig at styre en kollision. Så vi tager gruppen. Det er den aktive. Deflektoren, det vil så være vores deflektorgruppe, så nu tager den kigger på aktiv, den der, og deflektorgruppen, de to her holder den op mod hinanden, de reagerer med hinanden. Så lad os se. Der, der falder en sion, må det være, det skal man ikke huske i filmen. Det giver rigtig god mening faktisk, at have lidt nogle frames at lege med. Så kan vi slå over til shaded og tryk play. Læg mærke til, hvad der skete her. Den røg igennem her. Der. Og det som regel, der er løsning på det her. Det er at gå til din master dynamic. Og så skal du gå ned til din viewport render subsamling. Så lige nu er den sat til per frame, så det vil sige per billede, altså per, lige nu er den på 0 frame, så når du så skrubber en frem, nu står den på billede 1 ud af 300, det er en frame. Så per frame går den ind og læser hver enkelt objekt, altså eller hver enkelt dynamic set, bruger en frame, kigger alt det igennem, næste kigger alt det igennem, og det gør den så slavisk i den rækkefølge. For at kunne gøre tingene mere flydende og hurtigere, så er det klart at sætte det til samples per second og renders opsamling sætter vi også samples per second til. Nu samler den per sekund, og per sekund det er fordi de fleste af operationen inde i fingerpaddlet arbejder, mange af noderne arbejder i per second. Skal vi se her, hvad skal vi se, højst sandsynligt har banket lidt mere op. Vi går op i
Master Dynamic Set. Prøv at sætte den til 90. Og 90. Hvad siger vi så? Igen, Master Dynamic. Den er sat, det er 90, den er sat 90. Alt det ser rigtigt ud. Så går vi op på vores floor. Der er også ting, jeg man skal kigge på. Det er Shape Collision. Voxel Grid. En voxel er en pixel i volumetric space. I 3D space. Så lad os prøve at sætte den til 9. Og det er dynamisk og statisk friktion. Hvordan ser det så ud? Nå, det er som om det hjælper lidt på det. Så det er også nogle af de ting her, man leger med. Så bare 50. Der er nogle 50. 7. Vores floor object er sat til floor, object to particle, instance shape, og floor'en har vi lige siddet og lege med her. 50, floor er ikke aktiv. Sæt den til 0. 0 betyder sådan set bare, når du har et statisk object, der ikke skal røre sig. Hvis du sætter 1, så er det, hvis du har animation på gulvet eller lignende, men det er foretrækket, hvis du bruger den til noget andet end det. Så sæt den til mellem 6 og 10. Nogle bruger også højere, men det vil være værdierne. Så hvad har vi gjort? Vi har da gjort det rigtigt indtil videre. Jeg skal se her. Hvad er det her? Efter lidt mere rydderi, så er det også fordi den her boks, altså vores gulv, den er simpelthen for tynd. Og i og med at vi skal bruge den til andet lige for det her, så kan det godt betale sig at gå ind og sætte den op. Lad os bare sætte den hvad med 9. Prøver vi igen. Sådan der. Smukt. Så er vi på banen igen. Vi går tilbage til Thinking Particles. Så nu har vi en simpel kollision. Allerede nu kan du godt se, hvor meget vi har brugt på det her tid i forhold til Rayfine. Men det er kun fordi, vi går ind og laver den her del, der hedder Volume Breaker. Det er det plugin herinde, eller den operation ind i noget ind i selve Thinking Particles, der gør, at du kan bryde tingene. Der er også en, der hedder Fragmenter. Altså, der er tusindvis af ting herinde, du kan gøre. Prøv at lige spille klippet igen. Sådan der. Okay. Så. Nu har vi sat det her op. En SC. Nu rykker jeg godt lige, vores shape collision altid nederst. Så med vores dynamic set, nu vil vi gerne have noget gang her. Og bryde den her. Så vi tager gruppen, der hedder Box. Og så skal vi ned til en operator, der hedder Volume Breaker. Vi tager den, der hedder Volume Break. Der er den. Vi går lige over til Wireframe Mode. Og det er en god idé, at tvinge på alle, så husk altid at save dit projekt. Den er grøn, for det er boksen. Det kan vi huske op fra grupperne. Så vi linker partiklerne til Volume Breaker. Og hvad der siger, vores Edit and Fly, den er af, så vi burde kunne se tingene rimelig hurtigt. Nede i vores Volume Breaker, der skal vi signe til en gruppe. Det gør vi til Frags. Du kan allerede se, at der kom lidt geometri der, lidt fragmenter. Lige nu er den jo sat til 0%. Så hvis vi siger 70%,
70% af den. Af boksen. Og den flyder ned, fordi i vores gravity har vi sat aktivt, som er både boks og frags. Så det vi skal gøre her, det er, at vi skal faktisk have boksen nu ud. Ja, vi tager lige boksen. Sådan der. Så boksen for sig selv. Boksen er grøn. Hvad synes vi tager? Active. Og frags. Vi går lige tilbage, så er det den til box. Så se, hvad er det, jeg gør forkert her. Ja. Frags, det er den røde, det kan vi se ved. Frags er rød. Og det skulle den gerne være sat der. Det er det, jeg mente før med, at det er hammerne vigtigt med at få sat farvekoden på, så du kan se, hvordan de reagerer tingene for at få den, ligesom den ønskede hensigt. Så vores box er grøn, det er den grønne del, og vi vil kun volume breaker. Den er sat til frags, som er der. Og frags under. Ja, så jeg fjernede box ud af aktivgruppen. Så når gravity spiller sit pus, går den kun ind og tager frags. Sådan der. Går den i volume breaker. Vi satte den til 50%. Og vi går ned. Så er de to vigtige ting her. Resticize og density. Så vi satte den ned. Resticize, det er så hvor meget du vil se dine fragmenter gå i stykker her. Og den sætter vi til 3000. Der. Du ser lige nu, at den sat til på X-positiv, vil vi gerne have den til Z-positiv. Sådan der. Gå tilbage til Realistic, så ser den sådan her ud. Du kan se, den har samme Veronia form som Rayfire, vi sætter den op til. Og wireframe. Skal vi se, så fordi lige nu er vores gravity sat til aktiv, og i aktivgruppen der er kun frags, så graviditeten vil kun gå ind og tage fragsene. Så hvis vi lige scrubber frem, skulle vi gerne se, og det er så nu her, der kan du se, der begynder at blive brugt for hinanden. Og her, for at se din simulering, der er det så, sæt den tilbage, højreklik på din main, cache record, og du giver mig den bare, jeg kalder den main TPS, tryk save, så lader du simuleringen køre hernede. Så, nu hvor simuleringen er færdig, så kan vi lige trykke play og se, hvad der sker. Nu skal vi se. Der skete faktisk ikke det store, du kan se lige et lille brødpis der, der ryger af. Så det er the beauty ved, og der kommer lige play knap her, fordi vi har simuleret den. Og cache stop. Det skal du se her. Det er selvfølgelig fordi den måde den reagerer på. Vi satte den til 50%, og der er det så de dynamiske og statiske friktioner kommer på højt spil her. Vi går til bogge. Og mens vi er lige her, vi kan også lige lege lidt med x og skaleringen på y. Så 0,7 0,6. Får du nogle aflange? Så var faktisk ikke skrot ud. 0,8. Okay. Godt. Så vi går op og kigger på vores, lad os se, vores shape collision. Start med at sætte den 50, over på statiske 50 og 10. Vores
Vores gulv her floor, den havde vi allerede rodet ved. Vi kan lige sætte den ned til 40 og 40. Lad os se, så den ikke bouncer så meget. 40 og 40. Og så prøver vi at køre simulationen igen. Således. Lad os se, hvad har vi så nu? Det her, det handler simpelthen om at tweake og tweake og tweake. Det her program her, det handler simpelthen om at tweake. Så vi har rodet ved gulvet, deflektoren og shape collisions. Electricity og dynamisk og static friction, men vi mangler også frags. 10, 30 og lad os bare sige 25 her med statisk friktion. Går vi ind og cache record igen. Saver. Nu skal den lige cache, du kan se, hvordan det er gået. Sådan. Dum, der fik vi stykkerne. Se, og det gjorde vi simpelthen ved at til sidst ændre i selve brudstykkerne frags. Det var med de her værdier, så ved at lege, tweak lidt med værdierne, så kan du få et helt andet udseende til sidst. Så det er simpelthen en måde, du kan gøre det på. Og hvis vi lige engang klikker på renderingen, så skulle vi gerne kunne se lige præcis, de indersiderne er mørke, og udsiderne er lyse, fordi vi har signet de materiale, der som vi så her tidligere, det har signet vi fra starten af. Så vi prøver lige igen. Okay, der har vi både brudstykker og brudstykker herovre, og her er forskellen, du kan se, det er ensformede stykker på Rayfire, hvor du har lidt alsidighed, du har lidt mangfoldighed her, lidt små stykker, lidt trekantede stykker, så der er lidt forskellige former at gøre det her på. Så meget, meget kraftfuldt værktøj, Thinking Particles. Jeg vil helt klart anbefale, I virkelig at begrave ind i det. Der er masser at komme frem med efter, og du kan så lige bruge de her forskellige systemer. Thinking Particles, det samarbejder rigtig godt med FumeFX, hvor du kan simulere røg, ild, eksplosioner osv. Det kan du selvfølgelig bruge de partikler her til, som du også kender fra P-Flow, som er 3D Max's egen partikelsystem. Så det var en måde at gøre det på. Hvis jeg har nogle spørgsmål og vil vide lidt mere om Thinking Particles på dansk, så endelig smid en kommentar. Tak for det.